My man vagina. I hvert fald med bums. Stik mig din pik! Stik mig din pik! Der kommer en ny vagt, der søger til ham. Han er syg. Så heller ikke. Han har en kår! Jeg spørger ham noget. Pisse! Stik mig din pik! Kasper! Stik mig din fisse. Stik mig din pik! Ellers slår du fik. Ja, det er fisse. Ka-ching! Det er så mega sjovt. Stik mig! Hun er kort, Ej, Pernille! Vi rammer gulvet. Op igen! Au, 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 au! Du glemte at barbere det her. Helt glemte. Jeg barberer mig ikke. Jeg lader være med det, indtil Susanne siger, at jeg skal gøre det. Stop. Det er bare det for, at gaspræsidenten skal... Det ligger lidt, der står en søvsmand herude. Stik mig din pik! Der er nogen, der har det har vi godt opdaget. Jeg ved godt, det er dig. Hey, hvad er det? Det er Linnea, der har menstrueret på mig. Skulle du ikke få den nye skjort, mand? Vi lige købte den i dag. Jeg havde lyst. Yes. Du har fået sådan nogle sprøjtemenstruation. Kasper, stik mig en smøg! Ellers slår jeg flæk. Mølbøj! Tak, Mølby, han var helt godt. Jeg var en Rød sisil. Helt ærligt. Nå, til det røde sisil. Hvad laver de på broen? Hallo! Og corner! Nej! Oh, you love it! Det er skræmmende ikke, når man har været i sving kl. 8. Så kan man 12, når man er allerede stiv. Du har heller ikke været. 12, mand! 10, 11, 12, 10 timer. Kasper, Nu var der ikke klokken 8. Kasper!